Er du klar til at brække dig? Ja. Er Kim derinde? Fuck, man. Bare lige for at give en lille idé om, hvor vi er henne. Der står den intet af en gudtroende tilskuer. Jeg kan ikke se dig, men du er der, Hjort. Du er kun skygge af dig selv. Ja, det er for vildt. Har han tallerken op? Ja. Vent lidt. Jeg skylder med. Ja, du skulle i en time nu, mand. Prøv at vi skal bare lige blive enige om. Brand, jeg skal også dømme på den liste. Der er jo lige forover. Bevisen. Det vi gør nu, det er, at... Du står godt der. Du står godt der. Ja. Nu åbner jeg. Peder åbner og lige serverer et lille stykke for mig. Ikke særlig meget, men... Jeg ved ikke, om jeg er i stand til at åbne. Det er lige en ny video. Stop over. Er I klar? Nu bryder jeg den. Hvordan synes du, det går videre? Kom nu videre.